Tak. Ha' en god dag. I lige måde. Det var så lidt. Høflighed. Se, det var høfligt. Au, pas så på. Det er kraftigt. Se, det var uhyggeligt. Og så, okay, nu start. Jeg var en drengerøv. Det var maskinen dengang. Dem jeg kendte, kørte den hårdt op i hang. Men da de andre fik travlt, kørte jeg stilling nu. Jeg så dem blive gamle, så hurtigt de kunne. Og de fik glasbord, vinværk og kusten hud. De sugede kinderne ind, og så bekymrede ud. Og de har ret, jeg passer ikke længere nogen steder hen. De har ret i hvad de siger, har de. Men de skulle have hørt mig på et beat for det her. Jeg bliver for dem til dem. Det her det aldrig bliver så roligt, jeg ikke kan redde dem hjem. Det her jeg holder hvad jeg lover, har jeg altid ret. Det her det kører, når jeg kører, jeg kører arbitræt. For jeg er forrest i feltet, og du ved jeg bliver ved. Jeg ved jeg er nummer 2, men der er for langt derned. Og det er min hustler-stil. Hustler-stil. Okay. Skulle jeg høre mig på et beat, før de sagde, hvad de havde at sige. Før de satte at sige.